Hej med jer. Det er Kenny fra Fotografika, og jeg er ude på en lille gåtur udenfor, da jeg får lov til at tage sådan en her med ud. Olympus' nye EM1 X, som kommer her i slutningen af februar, og er Olympus' nye professionelle kamera, som er bygget utrolig robust og bygget til at kunne tage rigtig mange typer opgaver. Hvad der er værd at nævne er jo til at starte med det ergonomiske, som I kan se her. Uanset om man holder den vertikalt eller horisontalt, så har du alle knapperne, alle funktionaliteterne lige ved hånden. Selvfølgelig med Olympus er der indbygget billedstabilisering. Og før i tiden har det jo altid været omkring de her 5 blændetrin, man har kunne få i stabilisering. Hvis man bruger EM1 X'er med deres pro-objektiver nu, så kan man faktisk komme helt op på 7,5 trins blænde billedstabilisering nu. Så det må man sige, det kan hjælpe til rigtig mange situationer, hvis man har brug for den ekstra rolige hånd. En anden ting ved det her kamera er jo helt klart hastigheden og autofokusmulighederne på det. Du har 121 autofokuspunkter. Mulighed for at skyde op til 60 billeder i sekundet. Hvis du vil have autofokus på hvert billede, skal det dog være, så er det 18 billeder i sekundet. Det er stadig rigtig meget, hvis du har brug for den her hastighed. Samtidig har den jo også det her Pro Capture, som Olympus introducerede på deres EM1 Mark II. På EM1 Mark II'en havde man mulighed for, når du trykkede udløserknappen halvt nede, og så tog billedet, så havde den allerede bufferet de foregående 14 billeder, som du fik med. Så hvis du skulle fange et eller andet, som var rigtig hurtigt, bare lige skulle have det der splitsekund, så havde du allerede mulighed for det, fordi billederne var taget på forhånd. Med EM1 X'eren, der har man det stadigvæk. Men nu kan den buffer 35 billeder, før du tager billedet. Så burde det også være muligt for billedet i kassen, kan man sige. En ting, man jo ikke kommer udenom, når det kommer til Olympus, det er jo Micro Four Thirds, man har med at gøre her. Sensoren er jo så en given størrelse med 20 megapixel. Det betyder dog så gengæld også, at jeg kan løbe rundt med den her lille bitte optik på, som er en 12-40 mm med blende 2,8 hele vejen. Hvis man sammenligner det med et full frame kamera, så er det jo faktisk en 24-80 mm. Jeg løber rundt i sådan en lille bitte størrelse her, enhåndsbetjenet uden problemer. Men alene ud over den her, så har man jo også deres 40-150 mm, man har deres faste 300 mm. Alle sammen i en forholdsvis kompakt størrelse, så hvis du er ude, især med de store teler, og skal skyde billeder, lad os sige naturbilleder eller sport, hvor det er vigtigt, at du kan få rækkevidden, men du gider ikke slæve på stort udstyr, så er det selvfølgelig muligt på sådan et midthus her også. En ting, som Olympus de introducerede tidligere på nogle af deres OMD-modeller, det var det her high-res-skud, hvor før i tiden handlede om, at kameraet tog flere billeder efter hinanden for at lægge dem sammen, og så fik du en højopløselig fil. Det er der stadig på EM1'ere her. Men muligheden nu, før i tiden skulle du bruge stativ for ikke at få rystelser i billeder, for at billederne kunne lægges ordentligt sammen. Nu kan du gøre det håndholdt med den nye EM1 X'er. Så hvis du stadig bruger den traditionelle måde, hvor det er på stativ, så kan du pludselig få en fil på 80 megapixel, men hvis du gerne vil lave den håndholdt, så kan du skyde 50 megapixel filer nu fra det her kamera, som har en sensor på 20 megapixel. Så på den måde, hvis du skal lave packshots eller landskabsfotografi, eller generelt, hvor det bare handler om at få mere detalje i billedet, jamen, så har du mulighed for det her håndholdt, hvis du nu heller ikke har mulighed for at kunne placere et stativ der, hvor du er. Det er jo meget fedt at have den fleksibilitet også. Så kom jeg ind i varmen. Det var godt, for ellers var mine fingre selvfølgelig faldet af. En sidste ting, jeg lige vil knytte på det her kamera, er jo, at hvis du rigtig gerne vil have fat i det, og du ligger inde med en EM1 Mark II, så vil vi jo rigtig gerne købe den af dig for 6.000 kroner, hvis du bare er funktionel og har et standardteknik med som batteri og oplader. Men så giver vi dig 6.000 kroner for det, hvis du så gerne vil have sådan en her i stedet for. Og ja, som sagt, kamera kommer i slutningen af februar, og vi kan allerede tage imod forudbestillinger nu. Så det var det hele. Hej med jer.